Velkommen til TV Marineret Highlights gennem de sidste år, 4 år på Kanal Hovedstaden. Part 3. I denne udsendelse, der vil vi have klip fra kategorierne leg, politik, kunst, litterære programmer, kulturevents og koncerter. Ja, de fleste udsendelser kommer fra 2013, da vi har dækket de andre år fra 2009 til 2012 i de andre programmer. Der er selvfølgelig en masse andre programmer, som man også kunne vise. Ja, det har vi så bare gjort. Så, men det første klip, jeg vil vise her i part 3, det er fra kategorien leg. Og det var jo således, at Peder Svendt Pedersen, han kom med til i 2012. Og så det første program, han lavede, det var noget, han kaldte Brikkassen. Fordi han er nemlig Lego-nørd. Velkommen til Golden Break TV. Velkommen til Brikkassen. Første udsendelse. Din guide i klodsernes univers er Peder Pedersen. Og vi skal i dag se på motorer, sensorer og fjernbetjening. Og jeg vil vise eksempler på, hvordan de kan bruges som hjælpemidler til togbanen. Og så skal vi ikke mindst til sidst til Lego World i Bella-centret, men først skal vi se lidt på orden, for det er en god ting at holde orden, så man kan overskue sine muligheder. Og lad mig slå fast, at farveorden ikke er orden, det er klodsorden, og først og fremmest grupper af klodser. Så kan man derefter undergruppere i farver. En simpel opdeling vil være rene klodser, plader, skæve, runde, modificerede, vinduer, biler, teknik, etc. Har man mange klodser, så kan man underinddele. Opbevaring af enten plastikposer eller ruminddelte kasser. Her er det en skruekasse, der fungerer fint til teknikbrikker. Ja, der har siden været nogle flere Lego-programmer, og hver gang Pede han kommer med et Lego-program, så er vi andre helt vilde, fordi det, han laver med det der Lego, det er simpelthen bare for fantastisk. Så ja, der er ikke så meget til at sige til det andet, end det, vi bliver begejstret hver gang. Pede han lavede jo også et program fra
et rekordforsøg om verdens længste Lego-togbane. Og det var jo også et highlight i 2013, og det klip, det kom på Guinness Rekordbogs hjemmeside, fordi det lykkedes dem faktisk at lave verdens længste togbane. Og et tog, der kørte igennem hele banen på, det tog flere timer og sådan noget. Men for mig var highlightet altså den der animation med TV-marineret, der optager til koncert. Sådan noget, det der animerede, vi så til sidst, det var jo altså, ja. Nu vil jeg så gå over til et klip, hvor jeg var ude i eksperimentaret, fordi det jo har jo noget at gøre med leg også på en eller anden måde, synes jeg jo. Der er en masse spændende videnskab på en sjov måde. Så her kommer et klip fra december 2012, hvor fra eksperimentaret. Ja, det var så et lille klip fra eksperimentaret. Nu vil jeg så gå over til nogle koncerter. Og det første klip, vi vil se, er fra en koncert i det nye ungdomshus, hvor der var nogle gamle besættere, der havde lavet noget, de kaldte en tunnelfest. Og som havde forbindelse med den der tunnel, de lavede en gang i 80'erne, og snød politiet. Og, ja. Der var i hvert fald en gammel kending, som vi optog til koncert, og det var Fritz Fatal Band. Who told these young people to die?
Der sker altid et eller andet sjovt, når Fritz Fatale, han går på scenen, og sådan er det. Nu vil jeg så sige, at her på TV Marinette, der kommer vi jo altså lidt rundt i krogene i forskellige kategorier, også inden for musik. Så nu skal vi tage over til et klip, som er en helt anden boldgade. Og den, der har jeg en kommentar til det klip. Frank Zappa, han sagde engang i tidernes morgen, at jazz is not dead, it just smells funny. Og det kan man jo altid sige om jazz. Men anyway, vi har så et jazzklip her fra Statens Museum for Kunst med tromslæren Marilyn Mazur, og hun har et kæmpe kor med, der hedder Tritonuskoret, og så et jazzband. Men det er en yderst vellykket koncert, så check it out. Jeg må jo sige, at det klip, I lige hørte, det var fantastisk lyd. Altså, vi gør mere ud af det her i 2013 og bliver bedre til at lave lyd. Vi har 16 spores audio recorder med, og når mixeren er tætte ude på live-stederne, jamen så, og vi får alle kanaler med hjem og så videre, så bliver resultatet altså langt bedre, end hvis man bare optager med en mikrofon på kameraet. Og det er så også tilfældet i næste klip, hvor vi var nede i Stengade og optage en koncert med en revival af et band, som er huserede i 90'erne. Og det er så et skarp band, der hedder Dog Soup. Der var godt gang i den koncert til Dog Soup. Det var helt sikkert. Så nu vil jeg gå over til et klip, som er noget helt andet, kan man sige. Fordi at i 2013, der kom en ny fyr på TV Marinette, der hedder Ole Hansen. Og han har excelleret i noget Vesterbro Rock Radio. Og så har han så lavet en kategori hos os, der hedder Vesterbro Rock TV. Og også en anden program, og nogle andre programmer, der hedder Stenbroens Gentleman. Og altså, hvad skal man sige om Ole? Han laver noget helt andet type programmer, end vi andre kunne finde på at lave. For eksempel så kan han godt lide at rende ud og interviewe sådan nogle kendte mennesker, altså sådan nogle, som vi aldrig ville finde på at gøre. Der er ikke så meget at sige til det andet, end at han gør det på en anderledes måde, end vi gør det.
Men anyway, han var på Roskilde Festival i 2013. Og her der lavede han så et interview med Jimmy Jørgensen. Check it out. Vesterbro Rockradio står sammen med Jimmy Jørgensen. Ja. Jimmy, hvad laver du hernede? Jamen altså, jeg er på festival. Sammen med en masse dejlige mennesker. Kan du fokusere, tekniker? Jeg har glemt at fokusere. Er vi med, eller hvad? Sej. Jeg tror, den sidder. Den er hjemme. Så er vi klar, tror jeg. Er du hernede for at høre noget specielt? Hun er, prøv at din, hun er meget bange for sine drinks. Okay. Wow, det her klip er legendarisk, vil jeg sige. Altså, jeg vil gerne lige have lov til at sige, at hende, der filmer, er mere bange for sine drinks, hun er mere, hun har mig fokus. Jamen, det er det. Det synes jeg, man må prioritere. Ja, det må man. Det må man. Ja, der kan ske de særste ting, når man er ude at filme. Det er, hvad man kan sige om det klip. Nu vil jeg så gå over til et andet klip fra en koncert, vi var ude på Christiania på Loppen og optage. Og det er med et kanadisk band, der hedder No Means No. Og efterfølgende, da vi lavede den video, jamen, så væltede det ind med views på vores YouTube-kanal. Fordi det er jo et populært band på verdensplan, det er så tilsyneladende åbenbart været populært, fordi at vi lavede en god lyd og noget god optagelse, som deres publikum så ikke har været så vant til fra deres live-koncerter. Altså deres plader lyder fint nok, men tilsyneladende så har det ikke været så fedt af alle de andre klip, som der har været på nettet med No Means No. Det er så et gammelt band, der startede i start 80'erne. Men anyway, her kommer så et klip fra vores koncert på Loppen. Nothing left but rubble and dust. See the tower that fall. Nothing but a twisted mess of iron and rust. Nothing left at all. All the records who were in demand, they're all dead. And all the members of my favorite band, they're all dead. Hang on to it. In this wicked world, that's liberation. No more words, nothing left to say. Still the voices say, jubilation. Der er ikke så meget at sige om det klip. Det var bare super tjekke. Det næste klip, vi bringede, var vi så over på Københavns Hovedbibliotek og optaget en koncert med en englænder, som var opvarmning til Depeche Mode i Idrætsparken dagen forinden. Eller også var det dagen efter, det kan jeg ikke lige huske. Men Københavns Bibliotek havde fået Douglas McCarthy og Cyrix Riggs til at spille en koncert på Hovedbiblioteket. Så check it out.
remember the life you promised. Look around me, our hope has vanished. I start again, now new horizon. I will show you how I can move on. I see a green light showing me the door. I see a red light, if I stay for more, you better bet nothing will keep me here. Make my mind up now, at last it's clear. Ja, nu skal vi så til de hjemlige himmelstrøg. Og en helt anden kategori inden for musik. Jeg kan jo godt lide noget eksperimental musik en gang imellem. Der skal ligesom noget andet til. Og det skyldes jo nok, at jeg har spillet musik selv i mange år. Og det bliver sgu lidt kedeligt, når man altid skal spille i duer og i mål og kvinter og kvarter og syver og så videre. Altså det bliver sgu så konformt, uanset hvilken musikstil det er, ikke? Altså så er det altid de samme toner, man spiller. Så jeg kan jo godt lide, når at der er nogen, der laver noget andet end bare de almindelige gængse toner, som der er på klaver og guitar og så videre. Så sker der sgu lidt. Så her er Sofus Forsberg fra en koncert på Dansekapellet. Okay, det ved jeg så godt, at majoriteten af mennesker ikke bryder sig så meget om støjmusik og anderledes eksperimental musik. Men det gør jeg jo altså. Så her, det næste klip, går vi så tilbage til noget musik, som er måske lidt mere gængs. Vi var på Helsingør Festival i Elværket, som vi plejer hvert år. Vi optog så en koncert med Moussa Diallo og Mikkel Nordsø og Kim Mentzer den 1. august på den store scene til Helsingør Festival. Go,
Ja, det må man så sige, var fin særkoncert. Til samme festival optog vi så en DJ. Normalt så er vi ikke så meget for at filme DJ's, fordi der sker sgu ikke så meget. De piller på nogle knapper og prøver at se lidt cool ud, og der er lidt lys og sådan, ikke? Der sker ikke så meget visuelt, men altså, det gør sgu ikke så meget i det her tilfælde. Fordi her, der er det ligesom, hvad skal man sige, det musik, der kommer fra denne kunstner, er altså topklasse, vil jeg sige. Det, der sker noget i det, han laver. Så her kommer et klip fra en koncert på Elværket til Helsingørs Festival med DJ Vad. DJ Vad. Jeg vil sige angående DJ Vad. Fis ud og høre en koncert med ham, fordi der sker noget helt forskellige numre, og han laver noget nyt hver gang, og det er altså spændende musik. Nu synes jeg, vi skal gå over og i en anden kategori, og vi har ligesom haft en del koncerter nu, og kategorien vi går over til hedder litterære programmer. Handler selvfølgelig om noget litterært. Det næste klip er med en oplæsning ude på The Dome of Vision. Ude på havnen har de bygget sådan en kuppel af trekanter. Og der var der et arrangement, og i forbindelse med arrangementet, der oplæste Claus Ankersen. Klokken er 10 minutter over 12, og vi orker det ikke. Vi orker det ganske simpelt ikke. Det er for meget. Vi orker ikke at høre om det, om kældrene med bortførte slaver, om børnearbejderne eller borgerkrigene. Det er ikke til at holde ud. Det går ondt i maven at høre om rovfiskeri og forurening, om den store mangefarvede plastikø i midten af Stillehavet. Vi kan simpelthen ikke klare at forholde os til, at polerne smelter. Regnskoven forsvinder. Dyrearterne og sprogene uddør. Hver dag dør et nyt gammelt sprog. Vi kan ikke holde ud og tænke på muligheden af, at mennesket ikke har været på månen, at det måske bare var et gigantisk koldkrigs PR-stånd, som bare gik meget bedre end forventet. Vi overgår ikke at tænke på, hvorfor man ikke kan se alle efterlandskaberne på månens overflade, eller hvorfor mennesket aldrig siden er vendt tilbage. Vi overgår ikke at tænke på, at 9/11 måske var et inside job. At det militærindustrielle kompleks via sin lobbyist Lakaien, der har gjort noget lignende mange gange før, og at alle efterretningstjenester til alle tider har gjort hvad de har lyst til, at det er krigens natur, og hvad så? Vi orker det ikke! Vi har nok at lave med at overleve, med at stå op og gå på arbejde og gå hjem og se fjernsyn og forsøge at klare det hele så godt som muligt og være perfekte over for os selv og hinanden, mens vi henter børnene og køber ind og laver mad og forbereder os til i morgen, inden vi går tidligt i seng for at gentage det hele 7 timer senere.
Vi orker ikke at opleve, at vi bliver flået, og der ikke er noget at gøre ved det andet, end at skrabe så meget til os, som vi kan, før det hele er forbi. Vi orker ikke at tænke på, at det hele måske er en stor løgn. At vi måske er perfekte slaver, som Jefferson sagde i sin tid, fordi vi tror, vi er fri. Ja, det er godt, der er nogen her i landet, der til at sige tingene, som de er. Nu vil vi så gå over til et klip, også med en kendt kunstner. Vi var inviteret til noget fernisering på noget, der hedder Galeri Lise Brun i Store Kongensgade. Der var en pige, som hedder Maja, som udstillede nogle billeder. Men i den forbindelse kom der en lyrisk kunstner og performede sammen med Morten Umf. Og han har tidligere været tegner, men blev så blind af sukkersyge og gik så over til at lave historier. Men i det her tilfælde så oplæser han nogle af sine digte eller historier eller noget til noget musik, Morten Umf har lavet. Og det var så kædet sammen med på en eller anden måde i forbindelse med de der malerier. Og der var noget finansiering med billederne og CD-udgivelser og bogudgivelser i en stor sammenblanding. Det viste sig så bagefter, at denne finansiering er 10 dage bagefter. Ja, så døde kunstneren, og det var så Rune T. Kitte, som døde af sin sygdom. Så det her, det er jo et unikt klip, vi fik lige inden han døde. Og det er jo altså sørgeligt, at han døde, men ikke desto mindre, så er vi jo stolte af det her klip. Fordi det er jo en dokumentation af, hvad han så på det seneste fik lavet. Sommerfugle vinger på og fløj forbi dig i en forårsdag på en af dem. Snuppede væk og det gødernes drøm. Jeg så, at du smilede, og det drev mig ganske ud af kurs. Mit hjerte slog i 12-2 takt. Jeg var en sommerfugl, looping the loop. Jeg var tosset, jeg var tieren, jeg var fiberhed, forblændet og forrygt. Jeg forsøgte at lande på dine røde, bløde læber. Poppelpinen så, at jeg tabte min sidste forstand, mens den spejlede sig i bækkens klare vand. Med min honningnektarsnabel, der var skabt til blomsterkys, forsøgte jeg i denne sære fabel at kysse din mund. Jeg forsøgte at give din rosenmund et snabelkys med smæk. Der skreg du, åh, det kilder. Så slog du mig irriteret ihjel med din fine lille hånd og smed mig i bækken. Nu driver jeg forelsket i bækkens klare vand. To løse hvide vinger på vej mod havet. Ja, nu skifter vi så kategori over til kategorien, der hedder kunst. Tjepa Marineret var over på Naturhistorisk Museum og kigge på en udstilling, der hedder Floridanica. I dag er vi på Geologisk Museum. Vi skal ind og se på udstillingen Floridanica. Haha.
Flora Danica. Det begyndte med multebær. Sidenhen blev tusindvis af blomster, alger og svampe tegnet og trykt til et storslået værk om Danmarks vilde planter. I dag er Flora Danica mest kendt for et kostbart spisestel. Men bag det poetiske navn gemmer sig fortællingen om et af verdens mest ambitiøse værker. Værket er et ægte oplysningsprojekt fra 1700-tallet, der skulle udbrede kendskabet til det danske flora. Samtidig rummer det en skønhed og historie, der gennem tiden har inspireret kunstnere og designere. Og i dag lever Flora Danica videre i nye fortolkninger. Nej, jeg bevæger mig lige herover. Kovertrykken. Flora Danicas tavle er fremstillet som et kovertryk. En tegning stikkes eller indgraves i et kovreplade, som herefter kan bruges til at trykke og mangfoldiggøre tegningen på papir. På illustrationen her kan man se alle trin i processen. De glemte tavler. Et større antal planter blev både tegnet, stukket, trykt og farvelagt, men aldrig udgivet. Deres æstetiske og videnskabelige værdi fejler som regel ingenting, så man kan kun gætte på, hvorfor de blev citeret fra. Efter mere end 130 år bag lukkede døre, er nogle af de upublicerede tavler nu kommet frem i lyset. Ja, det var jo ret flotte illustrationer. Det næste klip, vi så nu skal bringe, det er et klip fra Luciana og med en udstilling, de kaldte popkunst. Ja, det er jo meget flot sådan noget verdenskunst. Nu går vi over til en anden kategori, som vi kalder politik. Og der sker jo meget på det område. Vi dækker forskellige debatter, og så en gang imellem, så tager vi så også ud og dækker nogle demonstrationer. Her der kommer så et klip fra en demonstration, som handlede om, at folk de var sure over, at regeringen ville indføre heldagsskolen, og så i forbindelse med alt det der med lærerne og sådan noget. Vi ved jo, at pædagoger lærer, de gerne vil samarbejde, og når det fungerer, så er det bedst for børnene. Men samarbejdet skal jo ikke være sådan, at den ene skal tage for den anden. Og lad os bare slå en ting fast, og det var meget det, der er modigt at sige, når man er radikaler i dag. Vi får altså ikke bedre undervisning af, at man skal forberede sig mindre til den. Det hænger bare ikke sammen.
Og vi får heller ikke et bedre børneliv af, at der er færre pædagoger til hjælp med den opgave. God aften. Ja, nu vil vi så bringe et andet klip, og det er så et interview med to danske krigsveteraner. Og man kan jo sige meget om det der med, at Danmark går i krig. Det må jeg jo sige, det er vi ikke så begejstret for her på TV-marineret. Men anyway, her er der et interview med Brian og Høgni. Vi sidder her foran Christiansborg Slotsplads, hvor I holder til sådan hver hverdag fra 1 til 3. Hvorfor gør I det? Ja, det er jo fordi, der er en masse ting, der er forkert eller galt i det her land her. Personligt begyndte det for mit vedkommende, da jeg fandt ud af, at NATO basalt set der er en terrororganisation. Stort set alle de krige NATO har deltaget i, så længe jeg kan huske i hvert fald. De har ikke rent mel i posen. Det har været baseret på magt og profit, og ikke rigtig haft noget med frihed, demokrati eller det danske folk at gøre. Så jeg vågnede op og fandt ud af, at jeg oplevede, eller vi er blevet pænt groft misbrugt. Synes jeg så, at på tider det kommer ud, folk får noget at vide. De tager røven på os for at sige det på godt dansk, jo. Manipulerer med befolkningen, og ikke mindst os. Jeg var så dum dengang at tage afsted 2 gange. Det, der i sandheden er sket dernede i Afghanistan, det er, at vi har været nede af afskærm, så der er blevet bygget pipelines for det Kaspiske Hav. Der er blevet stjålet opium og nogle mineraler. Jeg ved, opiumsproduktionen den steg med over 3.300%, siden vi er gået ind i NATO. Og det er officielle tal. Afghanistan. Afghanerne har ikke fået nogen penge. Der er ikke noget fred, frihed og demokrati, selv ikke herhjemme. Men folk lever i en illusion om, at det er der. Det er der ikke. Størstedelen af de soldater, der har været udsendt, også tilbage fra Bosnien af, men primært Irak og Afghanistan, som jeg selv har været i, får ikke nok behandling. Og den behandling, der er tilgængelig, er slet ikke up-to-date, og er slet ikke alvendelig, og er totalt ligegyldig og ubrugelig sådan set. Og når de så ikke kan gøre det, så begynder de bare at medicinere folk og tror, at det er en løsning. Men det er en helt anden snak jo med, hvad der er af forskellige midler, der kan rent faktisk helbrede os for alverdens sygdomme. Man kan starte med at spise sundt. Så da NATO begyndte at bruge en enkelt vildfaren motorgranat, der var fløjet fra Syrien ind i Tyrkiet, som undskyldning, eller de kaldte det for et regulært angreb fra Syrien på Tyrkiet, der begyndte det hele bare at virke alt for bizarrt for mig. Så begyndte jeg at researche, hvad der foregik inde i Syrien. Så fandt jeg så ud af, hvad den såkaldte frie syriske hær rendte rundt og lavede. Og det var bilbomber foran beboelsesområder. Jeg så levende mennesker blive smidt ud fra hustage. Krigsfanger blive henrettet. Bagbundne civile med bind for øjnene. Først fik de lige 2 skud med en AK, og så blev resten af magasinet lige tømt ned i bagefter, mens det store fejrede det. Det, som de fortæller os, terrorisme er, det værste er det værste, støtter vi ind i Syrien. Ja, man må jo sige, at der er nogen, der taler af erfaring der.
der kan man, det kan man tale meget om, men jeg synes, de havde noget fornuftigt at sige. Det næste klip, jeg vil bringe, det er fra en EU-debat, fra et arrangement, Oplysningsforbundet Demokrati i Europa havde. Og det var så med en stærk kritiker, der hedder Carsten Jensen. Jeg synes, det er fantastisk, hvad WikiLeaks har gjort, og at alle medier burde være dybt taknemmelige. Det er de fleste jo så ikke. Altså, der var en rundspørg i Danmark om hos samtlige chefredaktører, og bortset fra Politikken og Information, der aktivt støttede WikiLeaks og gav spalteplads til dem, og især Information, som jo var med til at redigere stoffet og også var helt inde i processen, så blev det voldsomt fordømt af samtlige chefredaktører og også af en enkelt, meget indflydelsesrig redaktør på Politikken, øvrigt formand for PEN. Jeg mener, altså det sagde alt om den danske presse. Det sagde alt, og hvis vi havde en ordentlig presse, så burde samtlige være blevet fyret dagen efter som uegnet til deres stilling. Men tværtimod er jeg sikker på, at de fik alle sammen blomster fra bestyrelsen. Som de uduelige idioter, de er. Og det mener jeg, og jeg har også skrevet det på tryk. Så. jeg tror jo, at noget af det, vi vil se den kommende tid, det er jo, at nogle af de protestbevægelser, også inden for internettet, jo bevæger sig ofte frem og tilbage i grænselandet mellem det legale og det illegale, og at der er også meget anarki i det. Og jeg tror, at så fastfrosset, som fronterne er for øjeblikket, der har vi også brug for de der udbrud af anarki, som jo er til indrømmet, også kan potentielt være farlige. Men det, der foregår nu, er efter min mening lige så farligt for demokratiet. Så jeg hilser WikiLeaks for eksempel meget velkommen. Ja, er demokratiet i fare? Ja, det er det måske nok. Og hvad med handelspolitikken på verdensplan i forhold til ulandene for eksempel? 70% af den handel, der foregår mellem EU og Afrika, skal i princippet være fuldstændig uhæmmet. Det er i korte træk det, som man har siddet og forhandlet med de afrikanske lande om siden år 2002 med lidt god vilje. Og det er noget, der gør rigtig, rigtig ondt i de afrikanske lande og de andre regioner, som EU forhandler med, Stillehavet og Karibien. Og det er i min optik hovedårsagen til, at forhandlingerne bliver ved med at gå i hårdknude. Og det er også årsagen til, at vi her for nylig oplevede en dansk regering, som gav støtte til, at EU sagde til de pågældende lande, at hvis I ikke har skrevet under og gennemført en aftale senest oktober næste år, så falder hammeren. Og den falder i form af, at I mister den adgang. I mister en stor del af den adgang, I har til det europæiske marked i dag. Det er meget almindeligt fra den danske regerings side. Vi skal støtte syd-syd-handel, og vi skal støtte regionale samarbejdsaftaler. Man gør lige nøjagtigt og omvendt. EU går målrettet efter at begrænse de afrikanske landes muligheder for at styre udenlandske selskaber. Fra dag 1 så har investeringsaftaler været meget, meget højt på EU's ønskeseddel. En af de ting, man går efter, det er at bringe, helst fjerne enhver form for eksporttold. Det vil sige, når et afrikansk land forsøger at enten at tjene penge på sine råvarer, når de sælges ud af landet, eller måske at indføre en told, der gør det mere sandsynligt, at de pågældende råvarer forarbejdes internt. Hvor man engang havde en forståelse for, når vi snakker handel, jamen så er alle ikke lige. Så må der gælde nogle særlige betingelser for mindre udviklede lande. Den slags perspektiver glider mere og mere i baggrunden, og det bliver mere og mere devisen om, at frihandel er godt for alle, til trods for alle beviser om det modsatte.
Jeg tror, at det er den kurs, som man har lagt nu over for de afrikanske lande. I værste fald, så er det en katastrofe i slow motion. I bedste fald, så tror jeg, det bliver et farvel til det, trods alt tætte samarbejde, der har været mellem EU og de afrikanske lande. Ja, der er nok et eller andet, der halter imellem EU og Afrika, lige hvad angår handel. Nu skal vi så over til et klip, som handler om skattely. Der er 750 milliarder euro om året, som ryger direkte i skattely. Altså 60% af al verdens økonomi, det er udenom skat. Det går ned. Det kører igennem skattelyden. Der er lige et eller andet der, som man måske skulle tage og kigge på. Hvem ejer formuen? Vi skal have vide registreret alle de der penge og selskaber, der er i skattelyden. Vi skal sikre automatisk udveksling af skatteinformationer multilateralt. Og vi skal måske lave en sortlysning af skattelyden. Jeg kommer tilbage til den her. Selskabers skatteunddragelse. I virkeligheden, som OECD selv siger, det vi laver, den måde vi beskatter selskaber på, den er brudt sammen og forældet. Det skal vi gøre noget ved. På kort sigt så skal vi lave det vi kalder land for land rapportering, som øger gennemsigtighed i selskabernes regnskaber. Så skal vi hjælpe udviklingslandene. De skal inddrages i de løsninger. Det skal ikke være sådan at det er OECD og G20 der sidder og siger nu gør vi sådan her. De skal inddrages i løsningerne, fordi de skal tilpasses til de særlige forhold der gælder i udviklingslandene, og så skal vi støtte deres skatteadministration. Det er de fire punkter, som jeg prøver at dele det ind i. Vi skal ligesom have registreret tingene, vi skal gøre noget ved skattely, vi skal udveksle informationerne, vi skal gøre noget ved selskaberne, og så skal vi hjælpe ulandene specifikt. Ham der advokaten, som sidder for Apple eller på Google ude på Bermuda, og som har et holdingselskab, han er en meget effektiv herre, for han laver 10 milliarder dollars i overskud, mens de der 5.000 arbejdere nede i minen, eller alle dem, der sidder i Google i Danmark, de laver ikke noget overskud. Hvordan kan det være? Hvis man fik den her form for regnskabsaflæggelse land for land for selskaber, så kunne man stille de rigtige spørgsmål og sige, hvordan kan det være, at det ene selskab i koncernen ikke har noget overskud, mens ham der advokaten ude på skattelyet, han har et kæmpestort overskud. Det sidste, vi skal gøre i forhold til ulandene, det er, at vi skal støtte deres skatteadministration. Nigeriens finansminister, han siger, hvis man giver 1 dollar i skat, så får man 350 dollars igen i indtægter. Det er altså rigtig god bistand, det er godt betalelse. Vi skal have ulandene med ved bordet. De skal ikke bare være statisterne og G20 eller OECD, de sidder og designer de internationale regler. Globalt OECD, G8 og G20 diskuterer de her spørgsmål. EU er rigtig godt i gang med direktiver og handlingsplaner, og har så det problem, at skat ikke er et fælles politikområde. De kan ikke tage beslutninger i EU om skat, det er landenes kompetence. Kan vi holde presset på den offentlige dagsorden? Det er sådan set det her, det handler om. Kan vi holde presset, for det er det, der har flyttet tingene. Det er det, der gør, at selskaberne er presset, at de rige lande er presset, at EU er presset, at G8 og G20. Det er sgu fordi, at der er kommet en dagsorden efter den finansielle krise, hvor almindelige mennesker, en ting til det ulande dernede, som kan sige, dem der taber mest, men almindelige mennesker, særligt i USA og England, og ikke så meget i Danmark, de siger, det kan sgu ikke være rigtigt, at vi skærer ned på velfærdsstaterne og de offentlige ydelser, mens der er nogen, der løber for regningen og ikke betaler deres skatter. At de små og mellemstore virksomheder og de almindelige mennesker, de skal betale skat, mens de store selskaber, de super rige personer, de løber for regningen. Jeg tror nok lige, der er noget, vi skal have kigget på i den henseende angående skattely. Nu er det sådan, at den her udsendelse lakker mod enden. Og i øvrigt kan jeg også fortælle, at måske så lakker TV Marineres æra på Kanal Hovedstaden også mod enden. Vi ved det ikke. Vi vil forsøge at ansøge om en ny periode. Men da der bliver reduceret kraftigt i tv-stationerne fra 56 tv-stationer til kun 11 på Kanal Hovedstaden, så er chancerne jo ikke så store. Men ikke desto mindre vil vi ansøge. Så hvad fremtiden vil bringe for TV Marineret, det er et godt spørgsmål. Uanset hvad, så vil vi i hvert fald fortsætte måske på web og i lidt mindre omfang.
Man kan sige, at lave tv på Kanal Hovedstaden er en evig kamp, fordi at, der er en deadline, og vi skal lave nye programmer. Det er faktisk rimelig hårdt at lave tv. Man skulle ikke tro det, men det er det altså. Til slut så vil jeg sige, at vi er meget taknemmelige for alle vores seere, som ser vores programmer. Og uden jer, så ville vi jo ikke gøre det. Vi kan se på Gallup-tal og YouTube-views og vores hjemmeside, at der er interesse for vores programmer, og det er vi altså temmelig taknemmelige for. Så uagtet af hvad der skal ske, så kommer vi til at fortælle. Nu vil jeg lige afslutningsvis sige, at de sidste, der kommer to klip her. Og det er jo også lidt noget med politik, og så lidt noget koncert, og så event, og det hele bliver sammenblandet i en høre. Det er først fra en demo, kan man sige, eller hvad skal man sige, det er fra Pride Parade i København. Og så er det fra en koncert, vi var ude og optage i Radiohus koncertsal i forbindelse med Allientes 40 års dødsdag. Men det andet klip, det er fra der er med Michael Vige. Men først fra Pride Parade. For 12 Frankrig er tårdom med stormen. Hvem ved, når det er dag, de ger sig på. Som våkner op, fatter mod, börjar se dig omkring. Bli ikke en af dem, som bare står der sen og siger, at jeg vidste ingenting. Varje dag föds nya hot mot våra liv. Varje morgon gör sig bödlarna klara. I det mörker som vi blundar, där röstar de för krig. Hur kan vi slåss ifall vi inte inser faran? Och idag har du arbete och lön. Imorgon så kanske du får gå. Miljonerna som svälter i världen utanför står bara lite längre ner i samma hål. Som vaknar upp, fattar mod, börjar se dig omkring. Bli inte en av dem som bara står där sen och säger att jag visste ingenting.